Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til Dimension her på Politiskolen. Det er jo en ny situation, at vi laver en online udgave, og det hænger selvfølgelig sammen med de coronatider, vi lever i. Vi har lavet Politiskolens første online dimission, og dimissionen på Politiskolen er så vigtig en dag for vores studerende. I dag holder vi en virtuel fejring af jer, fordi I er færdige med jeres politiuddannelse i en helt særlig tid. Under normale omstændigheder så ville vi være samlet nu til en festlig og højtidelig ceremoni i gymnastiksalene. Men selvom det er anderledes i år, så er det også anderledes på den måde, at vi kommer til at huske det her. Vi kommer til at huske den her tid, og I kommer til at huske den her tid. Så selvom der måske lurer en lille skuffelse hos hver enkelt, som jeg fuldstændig godt forstår, over at vi ikke kan dimittere jer på sædvanlig vis, så er jeg sikker på, at når I engang skal fortælle jeres børnebørn om jeres division som politifolk, så vil I kunne sige, at I dimitterede dengang coronakrisen ramte hele verden. Coronakrisen har haft stor indflydelse på politiskolen. Politieleverne har arbejdet i callcenter på vagtopgaver, på beredskabsopgaver, samtidig med, at de, så når de ikke gjorde det, så var de i gang med fjernundervisning. I ved jo allerede nu, at I kommer til at møde mennesker i rigtig mange forskellige situationer. Mennesker i overskudssituationer, men også rigtig mange mennesker i underskudssituationer. Og når man møder mennesker i underskudssituationer, så er det, at man selv skal have overskud. For det er os, der har magten, og med magten følger pligten. Og det tror jeg også, I mærker i det øjeblik, hvor I trækker i politiuniformen. Politiuniformen er en tillidserklæring. Det er en tillidserklæring fra samfundet til jer. Det er en tillidserklæring fra befolkningen. Og det er en tillidserklæring, som forpligter os alle sammen, både når vi er i uniform og når vi er uden for uniform. Og selvom politiets arbejde i de her tider, ligesom alle andre, er påvirket covid-19-situationen, forbliver opgaven og målet det samme, at få danskerne til at føle sig trygge. Så hvis I skal huske bare en enkelt ting fra den tale, jeg har holdt til jer i dag, så husk den ene ting, at vi er altid borgernes politi. Og med de ord vil jeg ønske jer alle et rigtig stort tillykke med jeres eksamen. Vi ses derude.